kan ikke nogen, man kun kan. Er det bare Nej, det er vi ikke. Var det vigtigt at få det halve kilo der med? Ja. Det havde en kvinde aldrig gjort. Ja, vi har taget tættere på 100. 52,8. Ej, det er så godt. I morgen. For en måned siden blev vandt. For en måned siden. Ja, okay. Man vil til hver sidde på nedad. Ja, min var for en måned siden. Men jeg har faktisk ikke taget på det sidste halvår. Så det er meget spændende. Nej, kørte den hurtigt. De er i formiddag, så er lige. 3,22. Yep.
tror jeg, det er Thank you.
Det er bare sådan, det skal være.